Er det der shooter hit, er det her? Ja, ja. Velkommen. Kom. Tak. Det var da pænt, at jeg må spise med. Åh, det mangler da bare. Du er min første kunde. Jeg har da smagt det der vildkylling før. Er I nu selv af skud? Ja, det var egentlig, fik ramt på i går. Det er nogle gange sådan, at det, man selv skyder, det er det, der smager bedst. Er det første gang, du er på jagt? Ej, jeg har bare holdt en pause på nogle år. Jeg mistede min hund. Nå da, blev den syg? Nej, den blev skudt. Skudt? Jeg kom til at skyde den. Rigtig en dummer dag. Det var mandag den 13. Jeg startede faktisk med, at jeg kom til at skyde min bil i stykker. Læg godt mærke til, at den stod ude på gårdspladsen. Den var helt skamskudt i den ene side. Jamen, det var fordi, jeg holdt på sådan en markvej, der gik lidt nedad. Og så stod jeg ud, og så lige så hører jeg noget resten ind i buskene. Så vender jeg mig om og skyder. Så er det så bilen, der kom rullende, fordi jeg har glemt at trække håndbremsen. En rigtig tyk og bras dag. Det blev værre endnu. Da jeg så skulle til at skubbe bilen op igen, så tager jeg brillerne og kommer til at træde på dem, og det er jo ikke så godt, for jeg har jo en bygningsfejl. Mandag den 13. Så er det også det der med, at jeg kommer til at skyde den der ko. En ko? Jamen det er fordi, jeg ser jo ikke så godt, når jeg ingen briller har på. Og jeg tænkte godt nok også på, om der var noget, der hed sortbrogel rådyr. Men hellere skyde en gang for mig, end en gang for lidt. Men da jeg så skulle ind og hente, så kunne jeg godt se, at det var en ko. Jo. Det var ikke så godt, så stak jeg jo af. Og så skynder jeg mig at løbe, og så er det, at jeg tager geværet, og så går det af, og så rammer det min hund. Mandag den 13. Eller var det tirsdag den 14? Du er godt nok verdens uheldigste mand. Den historie, den bliver kun overgået af ham jægeren der, der skød en svæveflyver ned. Det var også mig. Så tog de mit jagttegn. Det skal du ikke tage dig af. Det behøver du ikke her. Jeg kører med rammegaranti. Rammegaranti? Hvad er nu lige rammegaranti der? Ja, det er ligegyldigt, hvor dårligt du skyder. Så kan du ikke undgå at ramme.